Google, come on. Hi. Anna, come out. Anna. Ben. Anna. Do, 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 do. Ja, hvor er du? Do, do, om bag huset. Do, do. Do, do. Ja, hvad er det her? Det er meloner. Udover det. Vandmeloner. Nej, hvad kalder man dem? Ristines vandmeloner, eller meloner. Vi har fundet Ristines meloner, og se, der er sådan lige plads til Ristine her i midten. Nej, hvor godt. Ristines meloner. Nu smadrer Ristines meloner. Yeah, zombie! På scenen så bare kigge på havet, jeg vil være den svinde. Hej, hej, zombie! Skal vi være venner? Anne! Ja? Der er et meget, meget mærkeligt væsen. Åh. Ved farmen. Jeg vil ikke vide, hvad det er for et det væsen. Det ligner ikke noget fra vores tid. Marne er blevet bange. Hun lå ind og gemmer sig i farmen. Hej! Hyggeligt at se dig! En tiger sender, der slår den. Nej! Ben! Giver du mig en tiger, hvis jeg gør det? Nø. Men du gør det alligevel. Do it! Anne! Når du ikke slår den ihjel, jeg gør det. Du skal ikke skyde den! Au, au, au! Jeg ramte mig! Nej, det kan være ikke, det er færdigt, jeg er færdigt, jeg er færdigt, Anne, Anne, hjælp mig, Anne, hjælp mig, Anne, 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 hjælp mig, please, Anne, Anne. Oh my god, Ben, you are so gay, you know that. Ej, okay, undskyld. Jeg er klar, hvor lille vi er tilbage, efter du har slået på mig. Og så kommer jeg herind, og så står der sådan to dyr, der ved mig. Jeg kan godt love dig for, hvis du dræber min pigmand, så er du død. Det gør jeg ikke. Jeg får lov til at leve. Hvis jeg får lov til at leve. Der er magt i noget små. Lyder bad med pigt. Lige nu, der skriver alle til mig. No shit. Hvorfor skriver alle til dig? Ej, men det er Mads, der skriver til mig. Og Johannes, den svarer mig. Og Mads har en hel masse spørgsmål omkring hans admin. Og god. Nej, du skal ind på land her, pigemand. Wow, det lukker. Hvad sagde du? Her, pigemand. Jeg havde glemt at sige. Anne. Al. Det er et I i stedet for et E. Sorry, hvis jeg har givet jer mareridt nu. Og det hedder her Pigman. Jeg ved ikke, hvad jeg kan. Du kan smadre din farm. Luk den. Der bor han i vores farm. Han passer farmen. Det er vores farmmand. Han farmer den. Håber jeg. Lidt på. Så fik vi også skaffet en farmer. Det er perfekt. Perfect timing, Anne. Perfect. I know. Jeg er bare perfekt på alle ledere kanter. Er du bare perfekt på alle ledere kanter? Nej. Anne? Mm. Kan du gøre, hvad jeg siger nu? Nej. Man må ikke lyve. Ikke det. Mere noget med din mikrofon. Nå. Så kan vi passe den. You mean not rest now? There are monsters nearby. Sådan! I'm sleeping now. Anne, der er en, der sover i min seng. Oh shit, nu tog du den, der sover i min seng. Her Pigman har det godt. Der er lidt halvt ild i ham. Så kan han være nede i vandet. Er det kun mig, der sådan går lidt lige om nogle gange? Ja, og sådan her. Jeg tror, det er fordi, det er sådan zombie-ris, jo. Men alligevel overlever den, for den kører tål ild, så den er sjov. Den er sjov og sjov. Helt seriøst, mine kyllinger, de plumper hele tiden æg. De laver ikke andet. Har du lavet noget kage? Nej. Fordi jeg kan jo ikke få noget mælk. Du har faktisk ret i. Det er ret deprimerende. Okay.
Nu skal vi alle sammen behøve det side hjørne og lave bacon ud af os selv. Fordi det gør I, mor! Okay. Kom så, lad os lave bacon ud af os selv. Ved du, hvad jeg har lyst til? Og lave bacon ud af dig selv. Nø. Hvad så? Du svarer ikke på mit spørgsmål, eller? Anne? Mhm. Hvad du så har lyst til? To sekunder. Så du ikke laver bacon ud af dig selv? Der er noget vand down der. And when there's some water down there. Der er some water down here. Skat, kom lige over til mig. Det gør lige, du siger det hver gang jeg lige er gået min vej. Jeg kommer til dig. Det er helt sikkert korrekt. Ja. Ah, så slemt plejer Anders Madison, der kan være, hvad jeg ved af. Han sagde kun 22 mennesker, fordi de havde sagt B. Kommer du, skat? Nej! Don't do it. Anne! Shit, jeg er nødt til at løbe nu! Hvad er du så glad for, at jeg først skal have mine ting? Se, skat, det var sgu hyggeligt nok, kan jeg? Jeg ved det. Ej, ja, hvor du heldig, ikke nåede at få min pil også. Anne, vent! Hvor er det? Forfærdeligt. Heldig du er. Sprang du lige min ø i luften, og så slipper du godt for det. Mm. Og det tror du selv på? Jeg vender aldrig hjem igen, jeg er for bange. Så vågede du springe min ø i luften. Eller det er også din ø, men du ved hvad jeg mener. Ja, jeg gør. Too much. Jeg går på jagt efter dig. Og så vil jeg spise dig. Er det i orden? Egentlig ikke. Jeg tror ikke, mine forældre vil blive særlig glade for, hvis du spiser mig. I hvert fald deres eneste barn, og ja. Nu du har sådan et stort forspring, så kan du bruge tiden på at skrue op for din lyd. Sådan. Og så synes jeg, du skal vente med bredden, til jeg lige når at fange dig. Næ. Det synes jeg faktisk ikke. Det er pisse til, at du har fået sådan et stort forspring. Jeg aner ikke, hvor du er nu. Jeg kan sige dig en ting. Jeg er midt ude på havet. Nej, vel? Jo. Og det er den rute, man kan tage ind til byen. Der er jeg. Så er du ikke midt ude på havet, jeg har ikke set dig nu, og jeg er gået hele ruten. Åh, du er en løgner, jeg kan se en båd. Jamen okay, har du lige fremstillet den pænt? Yes. For at skjule den. Nej, jeg stillede den bare pænt, det var sådan jeg kom ind. Okay, så er Anne højst sandsynligt gået den her vej, den her vej. Åh, måske teknisk set gået den her vej. For derefter lave en baglæns i-vending, og derefter dreje den her vej. En baglæns i-vending, you go girl! Så er hun nok gået den her vej. Den her vej. Den her vej. Så er hun nok gemt sig omtrent cirka lige her. Roger, vi er blevet snydt. Roger. Hvor er du henne? Det ser jeg da ikke. Wow, mit mærke flækker. Sådan. Det
Det er tegn på, at hun prøver at snyde mig nu. Løb, Ben. Løb. Løb for livet. Åh, fang hende. Hvis jeg nu teknisk set vidste, at du var omkring, jeg ved det ikke, hvor du er henne. Sig nu bare, hvor du er inde i. Nu. Så lader jeg bare tilbage og gør. Fint, så gør det. Det er sjovt, så jeg næsten lige har set dig. Nø. Tror jeg ikke på. Hvor står jeg så inde? Du var over med landsvind lige før. Nej, jeg var ikke. Jo, du var ikke at se dig løbe frem. Jeg har slet ikke været ved landsbyen. Det er bullshit, jeg så dig selv. Jeg har ikke været der. Måske så du Hivebrind. Nej, jeg kunne se, det var dig. Jeg har ikke været der. Lad være med at joke om Hivebrind, du ved godt, jeg hader ham. Men han kommer ud af det, det kan jeg. Han ved. Kommer jeg til at dø? Lad være med at sige sådan noget. Bæh! Så ifølge dine trosretninger, så tror du, jeg er der. Du tror simpelthen, jeg er henne ved byen. Hvor skal jeg være henne ved byen? Der! Klar, parat, kamp! Nej, det er åndbart, du har brug på hele det her, jeg ikke! Au! Jeg tabte lidt sin pige. Og så har hun købet min kæreste. Taber. Jeg er... Og jeg prøvede da ikke at slå dig ihjel. Jeg kunne slå dig ihjel, hvis jeg gad. Men jeg tænkte, det var selv, at du skulle slå en kæreste ihjel. Hvis jeg gad. For vi er faktisk nogen, der ikke slår vores egen kæreste ihjel, ikke også? Hey. Hey. Kommer du hjem igen? Au. Jeg synes, det var sjovt, hvor længe jeg egentlig kunne gå. Skat? Ja? Du laver igen. Hvor fanden blev din bue af? Har jeg mistet min bue? Og teknisk set, var det min bue, som du havde taget fra mig? Nej, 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 nej. Når jeg først tager ting, så er det min. Ellers havde jeg ikke taget dem. Når jeg først har tænkt, så er det min, fordi det giver mening. Ja. Der er 5 minutter og 35 sekunder tilbage. Au. Au. Lad være med det der. Jeg strætte med en fucking bone. This I can't even. Okay, jeg skal nok stoppe nu. Vi stopper nu. Hvorfor kommer du hurtigere ned end jeg gør? Det ved jeg ikke, fordi jeg sejrer dig. Skat, vi stopper nu, okay? Du skal ikke slå mig, sagde jeg. Her, værsgo. Jeg tager den gamle elevator, vi brugte for den første vilje. Nu er jeg nede med at have sig over. Du har det sjovt, hva? Hjælp! Jeg banker dig med rene hænder nu. Du er så færdig. Yeah! Vil du slås? Vil du slås? Vil du slås? Vil du slås i svæver? Vil du slås? Vil du slås? Vil du slås? Vil du slås? Hva? Vil du? Vil du slås? Nå! Hvad er ordet, vil du slås? Okay, vi stopper med at slås nu.
Nej, jeg lige har taget hævn, for du lige smadrede menu en gang til. Nup, nup, nup. Au! Ikke mere, okay? Nede i mit sikkerhedsrum. Hvor jeg føler mig sikker. Selvom det ikke er så lidt sikkert. Det mest sikre sted på hele øen. Under vandet. Jeg kan bare godt lide kage, altså. Du kan bare godt lide kage. Jeg kan bare godt lide kage. Jeg kan også godt bare lide kage. Jeg havde tysk i dag, og vi skulle også have en stafet, hvor vi skulle på tysk. Der var en, der havde skrevet hejse efter mig, og jeg var like, what? Hejse? Hejse! Hvad betyder det? Hedder. Åh ja. Rigtigt. Oh my god. Det er rigtigt, det er det. Det vidste jeg godt. Jeg skulle bare lige teste dig. Åh, hej. Kram, uff. Åh. Op med humøret. Se, nu kommer jeg med noget godt til dig. Noget du elsker. Jeg er med at sove hele tiden. Jeg skal lige på jagt efter noget. Anne. Jeg vil gerne sleep all day long. Anne, you got all the iron. Give me some iron. Giv mig noget jern. Jeg vil ikke sove. Faktisk om natten. Hvad? Så der snorker faktisk om natten. Jeg snorker ikke sådan. Jeg snorker slet ikke. Jo, du snorker. Nej, du gør. Du gør? Jeg snorker fandme ikke. Jeg ved godt, du snorker. Jeg kan nemlig skal til bekendelse om det. Jeg snorker ikke, det ved du også godt selv. Hvorfor tror du aldrig på mig? Nej, hvor er vores pæk, mam? Det ved jeg ikke. Er den der ikke? Hvad er han gået hen? Altså, det er ikke fordi, han så bare lige kan slippe ud. Find ham, Anne. Brug alle vores ressourcer på at finde den pigmand. Men I sagde det rigtigt. Det her, det er mageløse Maren. Hun går frit nu. Eller fritgående mageløse Maren. Fritgående mageløse Maren. Hvorfor tog du til nader? Fordi jeg lige skal grinde nogle XP. Fordi jeg skal lave noget. Ej, der var der et skelet! Kill det skeleton. Lige da tiden stopper. Åh. God morgen. Vi ses. Hej. Hej.